Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag har jeg tænkt mig at lave en unboxing af min nye pilgrimssmykker, som jeg har fået i gave. Så jeg fik faktisk dem her for noget stykke tid siden. Jeg har bare ikke valgt at åbne dem endnu. Det har jeg tænkt mig at gøre foran jer, sådan så jeg skal få en lille review af hvad det nu er, de her pilgrim går ud på. Og jeg er så faktisk virkelig glad for dem her. Hvis I også gerne vil sådan kigge på deres hjemmeside, har jeg linket ned i beskrivelsen. De her vildt gode smykker. Så lad os åbne den her boks og se, hvad der nu er herinde. Ej, hvor er det flot. Så nu har jeg så fået åbnet pilgrimboksen. Og ud fra hvad jeg kan se, er det sådan rigtig, rigtig, rigtig flot. Jeg kan virkelig godt lide det her guld, noget det her hjertetema. Jeg synes, det er rigtig flot, især den her lille diamant hernede. Jeg kan virkelig godt også lide øreringene. Og jeg har også brug for en ny ørering. Hvis nogen af jer kan se det, så har jeg faktisk ikke ørering i. Så det er det faktisk også noget, som jeg har rigtig brug for. Nu er det tid til, at jeg prøver de her virkelig fede smykker, og så kan I sådan se, hvordan de ser ud. Så guys, jeg håber, I kunne lide min lille unboxing-video. Jeg kan virkelig godt lide de her smykker. Jeg synes, de er rigtig flotte, og de matcher sådan meget godt med min hudfarve, for eksempel. Og hvis I gerne vil finde mange flere smykker, ligesom det her, har jeg et link ned i beskrivelsen til hjemmesiden på Pilgrim. Og hvis I ikke finder det her, så finder I nok sikkert alle mulige andre smykker. Men det var egentlig bare det for den her video. Så håber jeg, at vi ses i næste video.